Velkommen til beviset for sætning 5. Vi vil gerne finde arealet imellem vores akse, der hedder y lige med g af x plus k, og y lige med f af x plus k. Det er selvfølgelig funktioner. Okay. Ja. Og det vil vi gerne, altså det stykke vi gerne vil bevise, at vi gerne kan finde, det er det herinde. Og det er det sætning 5 forklarer. Ja, sætning 5 siger, at integralet af fx minus gx dx fra a til b er det her areal herinde. Og det kan vi så bevise via vores viden, at arealet mellem y er lige med fx plus k, det vil sige den her funktion her, og x-aksen hernede, det areal er lige med integralet af fx plus k dx fra a til b. Og det er jo simpelt nok. Og det samme med arealet mellem y er lige med gx plus k og x-aksen er lige med integralet af gx plus k dx fra a til b. Det vil sige, at arealet mellem den her funktion her og x-aksen er lige med det her. Da vi skal finde det herinde, så betyder det, at vi skal tage det ene areal, og så trække det andet areal fra, for vi får derved differencen, og derfor det område herinde. Og det gør vi jo her. Altså vi skal have differencen, det vil sige integralet af fx plus k dx fra a til b minus integralet af gx plus k dx fra a til b. Det kan vi så skrive om fra sætning 3, da vi ved, at det her det er det samme som bare at sige integralet af fx plus k minus gx plus k dx fra a til b. Og så kan man så strege de her k'er ud her, da plus k minus k går ud med hinanden. Tilbage står der integralet af fx minus gx dx fra a til b er så lige med det areal her.